walla bad bad bad. Babada walla walla bad bad bad. Babada walla walla bad bad bad. Babada walla walla bad bad bad. Babada walla. Hej så sammen. Hej YouTube. Hej. Hvad er det svært? Det her det er sådan lidt underlig startting. Sådan fuld diamond ordning og protection. Og diamond tools. For golden apples. Det er der værd. Lidt spids. Men det er fint. Jeg kan godt lide det. Jeg kan sgu godt lide det. YouTube, vi pauser lige hurtigt. Bare lige hurtigt. 3, 2, 1 nu. Hej så alle sammen. Velkommen tilbage. Hej YouTube. Jeg skulle lige have den på helt fuld HD. Jeg har fundet et obsidian hus. Men det har jeg jo så står miner. Kan du godt mene det? Hvad er det? Det kan man godt. Hvorfor bruger du bare Superbreaker? Mm. YouTube, nej ikke nu. Skal vi klippe i det? Indtil vi har fået hakket 10 stykker. Nej. Hallo Jakob, jeg faldt ned et sted. Jakob faldt ned. Hvor er du dernede? Lol, jeg faldt. Du er nede i- Det er jo mega sygt hernede. Bare for en glowstone og alt muligt. Okay, men hvordan kom du derned? Faldt du ned i lavaen? Nej, jeg hoppede bare ned her. Kan du se mig? Nej. Jeg tilbage lige til dig. Tilbage. Nej, jeg er tilbage til dig. Nej, for Eller nej. der er ikke flere ting her. Okay. Nej, det kunne jeg ikke, fordi jeg ikke fik nok luft. Okay, jeg siger til. Nu må du. Godt, der var Hvordan ingenting. kom du derned? Nej, det var ikke her. Hvor så? Det var her. Det var her. Nå, et sted. her. Det er den her vej. Ja, der. det var, jeg faldt derned. Der var ingenting dernede. Der er stadig glowstone. Nej, der var ikke mere. Det kan du ligesom Nå, se jo, der. der er jo glowstone der, men... Jakob, hvor er du dum, hvorfor gav det bare ind ved siden af? Det gør jeg da også. Er der mere ned? Yes. Det er sådan, vi skal grave sådan lidt ned, og så kommer det igen. Nej, skal vi grave længere? Ned. Nej, det kan ikke være, der er mere. Der er mere. Der er meget mere. Men der var der noget. Jeg faldt ned. Ej, tak, det var jeg glad for. Nå, skal vi til at komme op? Okay, jeg graver lige lidt længere ned, og så... Og så tilbage jeg til dig. Ja, og vi har fundet redstone. Hak det. Det kan jeg ikke. Nå, tilbage. Jeg ved ikke. Okay, er du her? Ja. Skal vi tage chancen? Nej, Nej, det skal vi ikke. Jakob, du tager mine ting, okay? hvad Hey, skal du? kan jeg egentlig slå dig? Ja, det kan jeg godt. Jakob, Ja, det kan du. du skal lige join min faction. Nej, for du skal join min. Jamen, jeg har lavet det. Det har jeg Den er meget... Jamen, den hedder Minecraft, boys. Jeg har det også. Ja, men nu har jeg... Yes. Hvorfor skal det være din faction? Fordi det altid er din faction. Så skal du til at skrive unban. Og hvorfor skal du til at slå unban? Skal jeg godt ud. Hvordan står
skriver man til unban. Hvorfor skal du skrive unban? Okay, skønt, nu kan jeg ikke engang gå ud af min egen faction. Tak. Du skal ligesom bare skrive F leave. Nej, fordi det kan man ikke, når det er man der ejer den. Skønt, nu er det fanget os i nogle forskellige factions. Hvorfor kunne jeg så godt lige lave min, var din dum? Så join. Lav crate. Fint, jeg joiner din. Men næste server, der er det min. Okay. Ja, måske ville det være en idé, hvis du inviterer mig. Hvorfor createde du lige en ny faction, Jacob? Det var bare det dumme. Jamen, det er fordi, jeg kom til at leave. Flot, Jacob! Nu creater jeg en, Jacob. Nej, Jacob, det er jo fordi lige YouTube, vi stopper episoden her, fordi det er ved at blive for aggressivt, det her. Vi laver lige hurtigt pause. Hej så sammen. Hej, Jacob. Undskyld, jeg var så aggressiv, men det var lidt irriterende, ja. Kan jeg godt. Okay, hej igen. Der kommer nogle tekniske. Hvad er der galt? Det er fordi, jeg skal læse om 5 minutter. Og hvornår er du færdig? Om 5 minutter igen. Jeg er invited, eller jeg har... Okay, jeg tager den. Sådan her, så skal du bare join. Jamen, jeg har jo joinet. Har du? Nå, okay, jeg tipper accept. Pas på med, hvor du går. Jeg har taget et kig. Som I kan se, YouTube, vi har fundet en ny intro, eller en intro bare. Faktisk bare en intro. Og der kommer mere fra, at vi viser vores hus. Okay, nu giver jeg lige et dumt spørgsmål. Hvad? Kan vi godt bruge diamonds? Fuck dig. Jeg hader dig. Jeg elsker dem. Der var 6 diamonds. Jeg tror, jeg vil blive ved med at mine på det her lag her. Det giver mig held. Nu begynder jeg at lægge det, fordi jeg ikke... vi ses YouTube.